Jeg hedder Lukas, og jeg er 11 år gammel, og nu vil jeg gerne synge. Er I klar? 3, 2, 1. Vent lige, jeg skal lige noget, ikke? Så, nu smider min mikrofon her. Sådan der. Sådan der. Sådan. Okay, 3, 2, 1, nu. Ja, det går ikke så godt med alle de ting, der sker her i området af Danmark. Der burde ske nogle flere ting, men det sker der ikke. Man kan ikke gøre noget ved det. Stop med at formidle de telefoner, og lad være med at lave telefoner, der bare nemt kan smadre os, ligesom iPhones her. Lav noget bedre. Ja, det er utroligt, alle de gode ting, der ikke sker. Ja, det er utroligt, alle de dårlige ting, der sker. Oh yeah, oh, oh, oh. Oh yeah, oh, oh, oh. Jeg ved godt, jeg lyder lidt mærkelig, men jeg er også mærkelig. Du er kun sej, hvis du ikke ser dig sej. En eneste udvej for dig og mig. Den eneste udvej. Så hvis du går rundt i byen og træt af alle de ting, der sker. Alle de dårlige ting, alle de gode ting. Det er så dumt, så kom og se, hvad det er. Alle de gode ting. Der ikke sker alle de gårlige ting, der sker her. Det er utroligt. Det er utroligt. Det er utroligt. Utroligt. Oh, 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 yeah, I get it. Lukas Simonian her, jeg er fyret den af, fordi jeg sagde ja. Så fuck jer alle sammen. Jeg stikker den op i jer selv. Jeg er ligeglad, jeg er bare for sej. Så det er bad. Ja, du skulle taste noget bad, meget bedre. Ja. Det er utroligt, alle de gårlige ting, der ikke sker, alle de gode ting, der ikke sker, alle de dårlige ting, der sker, alle de gode ting, der ikke sker, alle de dårlige ting, der ikke sker, nej, der sker, her, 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 oh yeah, oh, you get it now. Yeah.